Noget af det første, jeg kan huske fra min barndom, er min første tegning, som forestillede et sejlskib. Jeg har altid været draget af at sejle og opleve verden. Skibet har lært mig om 1000 års traditioner. Selma har givet os alle chancen for at genopdage verden og tage på eventyr. Mit navn er Lars. Det her er min fortælling om skibet Selma og vores rejse gennem Europa. Vi sejler fra Nyhavn, april 2017. Sejlaser, kanaler og floderne fra Danmark gennem Tyskland, Holland, Belgien og Frankrig. Verden omkring skibet forandrer sig hele tiden. Folk vi møder er super positive og interesserede. Vi sejler op og ned af floder, møder stærkt tidevand og andre skib. Lange tunneller gennem bjergene. Op ad hundredvis af sluser. Vi er langt over havet. Under hundredvis af broer. Du vil opleve romantiske byer, oversvømmelse på floderne, barsk natur og vores kamp for at komme videre. Sejlende gennem fantastiske landskaber. Fortryllende og magiske steder. Utrolige konstruktioner. Selma bliver ført af steder af det krystalklare smeltevand fra bjergene. Vi når endelig vores mål efter tusindvis af kilometer. Det har været en fantastisk rejse. Vi har set nye og helt ukendte steder. Alle, der har deltaget, har lært en masse nyt om Europa og om sig selv. Kom og oplev et moderne eventyr om at leve på vandet og være tæt på naturen. Selma er 1914 af en forening, som arbejder for at bevare skibet og bruge det i arbejdet for et bedre miljø. Kom og hør vores foredrag.